Jeg vil gerne bevise, hvordan man beregner med sinusrelationerne og hvilke formler osv. Ved hjælp af den her sætning, trekant 19, som er arealet T af en trekant, så kan man altså udlede den her sætning med sinusrelationerne, og det vil jeg vise nu. Man kan bruge den her sætning, og så det er en, det er en dobbeltligning, og man kan derfor dividere med en halv gange a gange b gange c, fordi det er arealet af en trekant. Det kan man dividere på alle de her led, så det gør vi lige. Og så kan man så bare begynde at forkorte, og det vil så sige, at her der går B og C ud med hinanden og en halv. Så det vil sige, der har vi stående tilbage sinus til A divideret med A. Næste, der går det, så hedder det altså sinus til B divideret med B. Næste er det der. Og så er det sinus til C divideret med C. Og derved er den her sætning altså bevist, og de her tre formler, det er altså formen for noget, der hedder, hvordan man sinusrelationer, hvordan man bruger det i en trekant, altså en vilkårlig trekant. Og ja, så er sætningen så bevist. For at skulle bruge sinusrelationen, skal man altså kende en vinkel og siden over for vinklen. Og så er det derfor muligt at beregne resten af siderne og vinklerne i en trekant. Som et eksempel har jeg tegnet en vilkårlig trekant herovre, hvor vi altså kender vinkel C og siden over for lille c og lille a. Så ved hjælp af de her tre formler, så kan vi altså beregne en af de her vinkler, og her der vil vi gerne finde vinkel A. Så derfor skriver vi det lige op, hvad vi kender. Vi kender altså lille siden A, og vi kender sinus C, som er 54 grader, og siden lille c. Så kan vi så nu isolere det her, så der kommer til at stå sinus til A er lige med sinus 54 divideret med 12 gange 8. Og så beregner man så, og så får man svaret 0,5393. Og vi skal jo finde en vinkel, så derfor skal vi altså lige finde sinus til det her. Og så finder man vinkel, så siger man altså sinus i minus første, det er en vinkel, så parentes 5, 3, 9, 3. Og det er så lige med 32,63 grader. Så vil jeg altså sige, at vinkel A den er 32,63 grader. Og da vi ved, at vinkelsummen i en trekant er 180, så kan vi altså bestemme den sidste vinkel B ved at sige, B er lige med 180 minus 32,63 minus 54. Ja, og så får vi altså vinklen 93,37. Yes. Jeg vil gerne forklare om sinusfælden, som kan opstå, eller kan komme frem til, når man bruger sinusrelationer. Og det handler altså om, at man kan beregne en vinkel på to måder, altså når man skal isolere vinklen. Og det ses for eksempel her ved hjælp af enhedscirklen, at man både kan se på den her side, altså den bare selve vinklen, men også fra den modsatte side, altså sådan her, altså tager 180 grader minus vinklen, og herover ser vi bare vinklen. Og grunden til, at man skal tage den, eller
180 minus er jo fordi, at en trekant er 180 grader, og det er vigtigt, at når man kommer i en situation, hvor sinusvinklen kan opstå, så er det meget vigtigt, at man både regner den normale vinkel og vinklen, eller 180 grader minusvinkel, fordi at det meget tit også kan være, at det er en rigtig fremgangsmåde begge steder, men at det rigtige svar nogle gange ligger herover. Og grunden til, at man altså gør brug af 2 metoder, når sinusvinklen opstår, er fordi, at det altså både kan være en spidsvinkel, man leder efter, men også en stump vinkel. Sinusrelationer kan derfor så bruges, hvis man kender en vinkel og en side, der ligger over for hinanden, og hvis man så ikke gør det, så skal man så bruge kosinusrelationerne. Og det her, det er de 3 formler for, hvis man skal finde sidelængder ved hjælp af kosinusrelationer og vinklerne. Vi skal i gang med at bevise, hvorfor kosinusformlerne er, som de er. Så kan man ved hjælp af, at man laver en linje, som man kalder for højden i trekanterne, så man deler den spidsvinklede trekant op, hvis vi siger den spidsvinklede linje trekant. Så deler vi den op, så det bliver 2 retvinklede trekanter, fordi der er 90 grader. Og derfor så kan man så bruge Pythagoras sætning, hvor det så kommer til at se sådan her ud. Yes. Og det gør man så, fordi at sidelængden her, det er x, og der skal man så sætte den i anden herover ved den her. Og herover så den her sidelængde, den hedder b, lille b minus x, og der hedder den så lille b minus x i anden. Jeps. Og i de her ligninger, så skal man så, hvis vi prøver at isolere h, så kommer ligningerne til at se sådan her ud. Og sådan der. Og så finder man så længden af h i enden. Og når man har de her 2 linjer, som egentlig betyder det samme og giver det samme, det giver begge 2 h i enden. Og så kan man så, når man har de her udtryk, derfor reducere dem. Yes. Så prøver jeg lige at gøre det. Det her, det er de 2 formler, der begge 2 giver h i anden. Og så prøver vi så at regne dem ud, eller reducere dem. Så er det så, vi beholder C i anden over på den her side, og rykker det her herover. Så det siger A i anden minus. Så det bliver til plus herover. B minus x. Og så bliver det til n minus x n. Så hæver vi parenteserne. Så ophæver jeg parentesen ved at gange 2 ind i, så det hedder b i anden med plus x i anden. C. A i anden plus b i anden minus 2 gange b gange x. Okay, den her ligning fra før, der kunne man lige reducere mere ned, så den altså kommer til at sidde c i anden lige med minus b i anden plus 2bx. Og det vi så vil gøre nu, det er, at vi gerne vil have det her x væk, fordi det er ligesom det, vi skal isolere, fordi det er det, vi skal finde ud af. Og der kan vi altså bruge den her BCD i den retvinklede trekant her, hvor vi har den her h i anden lige med a i anden minus x i anden. Og så kommer den altså til at hedde cosinus til vinkel C, som er lige med x
divideret med a. X er jo så den hosliggende herovre. Hosliggende katete, som vi gerne vil finde ud af. Og a, det er hypotenusen herovre, kan man se. Ja, og her x. Det vi så gør nu, det er, at vi gerne vil isolere x. Og vi ganger så a på begge sider, og så derved kommer vi til at hedde x er lige med cosinus til vinkel c gange a. Så kan man så indsætte det her resultat i den her ligning herop. Og det her, det er altså formlen for, hvordan man beregner en sidelængde ved hjælp af cosinusrelationen. Der kan vi se, c i anden er lige med a i anden plus b i anden minus 2 gange b a gange b. Og der indsætter man altså bare den her, og så gange cosinus til c. Og hvis du skal finde vinkel b eller a, så er det selvfølgelig cosinus b og a. Og hvis man skal finde en vinkel for eksempel, så isolerer man jo selvfølgelig bare cosinus til c, så den kommer til at stå alene. Så har man jo så isoleret cosinus til c, og derved så får man så, mangler lige det lige med, så får man altså den her formel, som man skal bruge, når man skal beregne en vinkel i en trekant. Vi skal så bevise den her formel ved hjælp af nogle tal og nogle beregninger. Og for at vi skal finde sådan cosinus til a, skal vi bruge den her formel. Yes. Og det vi gør, det er så, vi skal bruge formlen op, det er jo 17 i anden, plus c i anden, det er så 22 i anden, og så minus a i anden, det er jo 12 i anden. Yes. Og så skriver vi 2 gange b. 17. Ja, det er godt. Og Gange så 22. Yes. Og det giver nede på lommeregner. 0,84. Ja. Yes. Og så for at få det i grader, så skal vi bruge cosinus til minus første. Ja. Og det gør vi sådan. Ja. Og det giver så 32,8 grader. Ja. Og det vil så sige, at det her, det er lige med vinkel A. Det er for at finde vinkel. Ja!